Op til igen. Nej. Hej YouTube. 2 sekunder. Sådan. Hej YouTube. Velkommen til I Wanna Be The Guy. Med Victor. Ja. Vi skal have det her spil, og det skal sgu nok blive hyggeligt. Så jeg vil bare sige, jeg havde det her spil, og lad os komme i gang. Og det gør Victor også. Yes. Også i den grad. Ja. Og jeg vil se, om jeg kan finde ud af at lægge et link til at downloade det. I beskrivelsen altså. Ja, det gør jeg sgu. Så jeg kommer til at bande en hel del, og havde det her spil en hel del, så jeg håber jeg, I kan lide. Så jeg også i min første video, at den her den gik ud på, hvor meget jeg failede. Så det her spil jo bare det perfekte. Ja, jeg har en vis idé om det. Oh my god, hvor er den fucking blok? Nej, nu skal vi ikke tage Minecraft-ting. Ja, og der kommer måske snart nogle Counter-Strike-videoer. Måske ja. Måske ikke. Jeg har lyst til at Jeg har lyst til at slette spillet. Du gør det ikke, vel? Nej. Men man har lyst til det. Ja, man har så meget lyst til det. Og jeg har også bare lyst til at lade være med at lægge den her video ud. Hvorfor? Jamen altså... Ja. Fordi jeg gider sgu da ikke at lægge et lortespil ud. Selvom det for guds skyld ikke har noget med videoerne at gøre. Jeg gør det bare fordi, at det er sjovt. Jeg gør det på grund af, at jeg vil have subscribers og alt muligt. Jeg tænkte bare... Nu var jeg ikke slået at lægge 3 videoer ud om dagen til at starte med. Og så det bare bliver en video om dagen. Ingen gang næsten. Så vil jeg sige... Så synes jeg, at de skal have lidt ekstra. Synes jeg bare, at de skal have mig også. Sådan, hvis den ikke. Og ja, KXP Gaming, jeg elsker ham. Han er den mest awesome dude, der vil være et link til ham i beskrivelsen. Det er jo bare en del. Okay, men ja. Ellers så... Victor, hvem synes du, jeg skal lægge i beskrivelsen? Den kanal, som du bare synes, oh my god, den skal alle sgu da bare se. Katrine S. Ja, inden for klassen der, ikke? Og jeg vil også lægge et link til min makker, Marinus. Så der kommer til at være 3 links. 3 links. Eller 4 links i alt, men ja. Der kommer sgu nok flere. Der kommer nok også til at være et link til... Og Vendante? Nej. Ja, okay. Ja, I kan altid bare gå ind og tjekke op på Gaia, hvis I Benny One? Nå ja, Benny One, han er også nice. Ham kommer der også til at være lidt til. Så Gex, Robin, Så Gex, Marinus, Katrine og Benny. Okay, Katrine, det var en joke. Ja, okay. Den kommer der ikke noget til. I kan jo altid bare søge på hende selv. Jeg vil se, om jeg kan få det til at poppe op på skærmen lige nu. Men det kan jeg sgu nok ikke. Nej, det kan jeg sgu nok ikke. Men hvis jeg kan det, så er jeg awesome. Så skal I alle sammen like. Selvom jeg er pænt ligeglad, om I liker, men... Ja, altså. Jeg er pænt ligeglad. Også det der med at sub og like, det styrer helt selv. Hvordan kommer der, Emil? Ej, er du klar over, hvor lang tid det tog mig? Jeg tror, jeg har haft de her spil i... Yes! 2 måneder nu. Ja. Oh my god, okay. Home, hey. Du kender godt det der sted i starten, ikke? Hvor? I hvad for noget? Det, du ved godt, lige når man kommer ind, ikke? Så er der det der sted, hvor der står home og alt det der, ikke? Jo. Der kommer man hen, og så skal man finde usynlige blokke. Ja, men jeg havde det her spil, så ja. Jeg håber, I vil se mig fejle. Jeg har en vis idé om, at lige når jeg trykker retry, så finder jeg yes. Hver gang jeg kommer til at trykke retry, så lige før jeg finder den der blok. Ej, det er bare løgn. Så skulle der
Det gjorde jeg bare ikke lige, det der. Hvad gjorde du? Jeg var lige kommet over det. Og så trykker jeg R. Ja, jamen ja. Jeg tror bare, jeg holder min anden hånd væk. Og jeg ved godt, at der er en anden og meget nemmere vej. Men det kan vi godt lige prøve en gang. Hvis I skal være så grove. Jeg kan godt lige prøve en gang. Måske lige et par gange, men altså. Ellers gider jeg sgu ikke rigtigt. Jeg synes ikke, det er en særlig... Nej, vel. Jeg synes ikke... Ja, det er ikke fordi, at jeg synes, den er pisse irriterende. Det er bare fordi, jeg synes ikke, den er særlig sjov, den vej. Kan jeg godt lige prøve igen. Ja, okay, den er okay sjov. Altså. Jeg vil sige, jeg vil hellere den anden vej, end den her. Eller hvad? Gider jeg overhovedet? Gider jeg overhovedet at spille det her spil? Ja, jeg gider godt, men jeg hader det. Jeg gider godt, men jeg gider ikke. Kender I det? Man gider godt, men man gider ikke. Især med det her spil. Fordi det er virkelig bare noget, som man bare ikke gider, men som man gør alligevel. I tager det stadig? Ja. Okay. Ja, og hvis vi ikke så havde en kanal, så var der selvfølgelig også en link til ham, men det har han ikke. Nej, jeg gider ikke. Tager altså en dårlig skid. Ellers så synes jeg nok bare ikke, det er så sjovt. Det ved jeg ikke. Synes du, det er sjovt at lave videoer? Du kan da prøve at lægge en video ud på min kanal en dag. Så kan du se, om du synes, det er sjovt. For det er det. Du har bare lige prøvet det. Så ja. Skriv lige, hvis der er nogle spil, som I synes, jeg skal prøve at få fat i. Fordi så skal jeg prøve at se, om jeg kan få fat i det. Og der er faktisk nogle få, der ser mine videoer. De abonnerer bare ikke. Der kommer nogle få views. Jeg kan lige prøve hurtigt at tjekke, hvor mange views jeg rent faktisk har. Det var. Okay, jeg har rent faktisk 58 views. Det var overraskende mange, faktisk. Jeg troede bare, det var sådan noget 1 viewer per år eller sådan noget. Men jeg har faktisk 50 views. Så der er rent faktisk nogen, som jeg synes, jeg er lidt underholdende. Men de magter bare ikke at abonnere. Men jeg er fuldstændig. I vil hvad? Hvad? Jeg spiller Nej, Minecraft. Ej, det... Oh my god, kan man komme over der egentlig? Kan man det? Hey, jeg spiller på medium. Burde der så ikke være en mossy? Okay, det var ikke sjovt. Det var ikke sjovt. Det var ikke sjovt. Det var ikke sjovt. Men ja, altså, ellers så... Ja, jeg havde det her spiller, ja. I kan skrive nogle emner, som jeg synes, jeg skal snakke lidt om, og ellers kan jeg bare... Vi skal vist snart til at stoppe den her video. Og ikke fordi, at jeg ikke gider. Det er overhovedet ikke. Det er bare... Jeg kan ikke optage mere end 10 minutter. April snart, selvom det ikke er april. Men ja. 10 minutter. Ja, men den her video, den bliver nok en lille smule længere, fordi at... jeg har lige fundet ud af noget. Videoerne sammen. Jeg har nemlig fået et program, der gør det. Det hedder... YouTube? Nej, jeg ved ikke. I kender godt det der program, så man kan sætte DVD'er på og sådan noget, ikke? Det kan man jo bare klippe nogle film sammen og sådan. Så hvis nu, at man gerne vil brænde en DVD ud med alle Harry Potter filmer spillet på et eller andet sprog, lige efter hinanden, så kan man bare lige gøre det. Hvis man er så gider. Altså, gider jeg Ja, hvis man gider. Så, eller Star Wars film, eller Indiana Jones film, eller Tom og Jerry filmene, eller Bjørn Bok filmene, eller alle filmene, eller ja, man kan sgu også Twilight filmene, eller bare alle film i hele verden, eller ja. Postman Per filmene, whatever. Alle filmene. Men jeg har sådan set ikke at sige. Okay, men ja, der kommer nok et lille bitte
Så ja, jeg nåede lige at dø, da jeg skulle klippe. Så. Og jeg sagde klippe, ikke knippe. Fuck, skete der lige der. Så kan I det se. Se det også, det er 50 gange. Der er sgu nogen, der gider at se det. Kan lige tjekke. Oversigt. Hvad fanden er det? Jeg har en... Ja. Der er faktisk noget, der sker på min kanal. Det er faktisk fedt. Det er fint nok, men altså... Det er fedt at tænke på, at der er nogen, som der rent faktisk kommer nogle views her på kanalen. Altså. Jeg lavede bare sådan en random kanal. Bare sådan for at lave en kanal. Jeg startede faktisk bare med at lave den her kanal for at kunne abonnere på folk. Så jeg skal til at skrive GXP Gaming eller Robin Samse eller Osten 23 eller... Ja, det er faktisk Gex's gamle kanal, og så slettede han den, og så lavede han en. Okay. Jeg vil lige se, hvad fuck er det, man skal have? Skal man ned på home? Skal man ned på bilen, eller skal man ned til home? Skal man skrive skråstreg home? Nå, okay, det skulle man ikke. Jeg har en vis idé om, at den der blok, den var der. Okay, det er sådan set begyndt at blive ret lidt, det her. Ja, hvis man altså kunne finde ud af det. Ja, hvis man kunne finde ud af det, så er det sgu nok meget let. Men når man ikke kan, så er det sgu en lille udfordring. For helvede. Og ja, jeg ved godt, at jeg trykker er meget hurtigt. Men altså, hvis I gerne vil høre den der skide rockmusik, så siger jeg godt. Der er ikke lyd på. Hvad fanden er det nu for noget? Sorry for det der lort, mand. Jeg skal lige ind i options. Play sounds. Sgu da. Så skruer vi lige lidt op. Hvordan? Ja, okay. Shit, mand. Jeg fik et chok. Jeg tror vist lige, vi skruer lidt op. Ellers skulle jeg bare lige sige sorry, men jeg glemte, at jeg kunne optage. Jeg får et chok i det. Ej, der er stadig en Victor. Hallo? Ja? Okay, du er det. Kan du ikke skrue lidt op på din mikrofon? Jeg siger ikke noget. Jamen, det er bare sådan. Når du siger noget, så kan jeg ikke høre dig sådan. Ja. Så skru lidt op på din mikrofon. Og skru op. Nej. Så ikke ja. Så, nej. Så er vi tilbage. Vi kan gerne høre rockmusikken. Hvad synes du om den? Jeg synes det er meget fedt. Jeg hader virkelig bare det der spil. Så. Ja, så gider den her komme. Jeg skal lige prøve at høre. Glimmer. FK, glimmer. Jeg skal bare lige høre. Se det nu. For helvede. Kom nu.
hader virkelig det her spil. Det der er lidt for meget let. Hvis jeg har noget at brokke jer over, så kan bare få en lille skræmme. Jeg begynder allerede at have det. Ja. Jeg ved, jeg kan gøre det. Det ja, tillykke, Ja, Emil, vi har skypet i en time. Har vi allerede skypet i en time? Ja, det synes jeg allerede. Sikker? Ja, det siger min. Lortespil. Fuck, det har sgu optaget lidt for lang tid. Nej. Jeg begår selvmord. Okay, vi slutter lige af. Så, 2 sekunder. Hej igen, min mor kom lige ind. Du er åbenbart farlig for styr. Vi slutter lige af ordentligt. Okay.